Mit navn er Tom. Jeg er terapeut i Aarhus og Silkeborg, hvor jeg i min klinik tilbyder blandt andet klangmassage. Vi starter behandlingen med en kort samtale, hvor vi afdækker, hvad du gerne vil have hjælp til. Derefter ligger du der på briksen, fuldt påklædt på maven. Du får et behageligt tæppe over dig. Jeg placerer bækkenskålen på dit korsben og hjerteskålen på nakken. Derefter slår jeg tonen an, og de her dybe vibrationer går ind i din krop og opløser spændinger. Efterfølgende sætter jeg skålene, hvor du har behov for det. På forsiden sætter jeg bækkenskålen på maven og hjerteskålen på hjertesakret. Derefter slår jeg tonen an, og disse dybe klange og toner vil gå ind og opløse spændinger. Når behandlingen er færdig, vil jeg fjerne skålene. Derefter vil jeg slå tonen an på en stor bækkenskål og forlade lokalet. Efter 5 minutter kommer jeg tilbage til rummet, og vi får en kort samtale om, hvilke forbedringer du oplever nu efter behandlingen.